Velkommen til alle sammen, endnu en video, og i dag, der er jeg tilbage med quizzer, min sætning, ja tak. Jeg har fandme savnet at lave quizzer, og jeg har savnet at se, hvor ringe jeg er, og jeg har savnet at få jer til at se gode ud, jo, fordi når jeg er dårlig, så ved jeg, at I kommer til at se bedre ud, det er jo perfekt. Og jeg var sådan lige inde og søge på fodboldquizzer, for at se, om jeg kunne finde lidt anderledes, så jeg fandt den her, get fodboldspiller ud fra emojis, og da jeg så formdagen, der var sådan... I need to try this. Så hvis I gerne vil se flere quizvideoer, så skriv noget i kommentarfeltet, hvilke quizvideoer vi skal lave i fremtiden. Og ellers så smid like på den her video for flere quizvideoer. Kan vi ramme 200 likes på dagens video? Jeg vil sætte så meget pris på det. Anyways, lad os komme i gang og se, hvad vi kan få ud af den her fodboldquiz. Og der er selvfølgelig linket i beskrivelsen til den originale video. Come to a new challenge. Yay! Part 2! You will get 10 points for each correct answer. 10 point? Okay, så vi får 10 point for hvert rigtigt svar. Okay, jeg ved ikke engang, hvor mange spørger. Men hvorfor er det her part 2? Hallo, hvor part... Nu så jeg, Ronaldo var på format. Vi kan tage en part inden en anden dag, måske. Okay, der er en burger. Der er Belgien. Jeg har lyst til at sige... Lukaku, uden det skal lyde forkert. Nå ja, hvad så? okay. Ja, det giver... Det giver meget god mening nu. Det handler bare om at mobspille i den her quiz, jo. Hvad fanden? Okay, jeg er klar nu. Okay, en hjerne, Spanien. Piqué, er han ikke sådan ret klog? Er det ikke noget med det? Er han ikke sådan rimelig fucking klog? Hvorfor? Hvorfor skulle det være Iniesta? Det er jo fucking random. Jeg får jo ikke nogen rigtig her. Meget lille. Is it Sterling? Altså, har jeg fuldstændig misforstået det der quiz? Hvorfor skulle det være Sancho? Hvorfor? Jamen, det er fint. Jeg fortsætter det bare. Se, der vil jeg jo have sagt Iniesta i stedet for. Hvem skulle det der? Hvem skulle en troldmand være? Hvem skulle... Busquets? I don't fucking know. Isco! Okay, nej, det der, det kan til. I swear to God, det er det Kante. Det skal være Kante, ellers så bliver jeg hissy. Yes! Yes! Yes, done it! Come on! Fuck, det var da også på tide, altså. Jeg har 10 point nu. Jeg har 10 point. Oh my days. Jeg ved også, hvad det er. Bror, jeg ved det. Det skal være Cavani. Det skal være Cavani. Okay. 2 i streg nu. Hvad så? Maguire? Nej, nu. Prøv at se, jeg skulle bare lige varme op. Det var det, der var galt før. Kom med næste, mand. Vi er på streak nu. 3 i streg. Jeg ved også, hvem det her er. Ej, nu, jeg laver jo det sygeste comeback i den her video. Det skal være Memphis Depay. 4 i streg. 4 i streg, mine damer og herrer. Hvad er næste? En slange og en... Nej, det kan vel ikke være ham. Hvorfor skulle han være en slange? En kobra? Øsil? Det er ikke Øsil, jo. Kai Havertz. Det forstår jeg ikke. Den forstår jeg ikke. Nå, vi mister vores streak. Ej, nå. Luigi plus en donor. Hvad? Gianluigi Donnarumma. Nå, Gianluigi. Oh my god. Ja, okay, I see. Jeg rated det. Det er slet ikke det. Ja. Ja, that's the thumbnail. Bror, hvis det ikke er Cristiano Ronaldo, så bliver jeg meget, meget skuffet. Han er ikke fan af cola. Ronaldo kan ikke lide cola. Han kan ikke lide cola. Hvem er næste her? Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Timo, ja. Åh, selvfølgelig. Fuck. Sake. Fuck, man skal tænke jo. Jeg er ikke... Ej. En ko? Det er ikke en ged, der jo. En ko? Aguero? Ej, jeg ved det ikke. Hvad? Lautaro? Ah. Den kan jeg godt. Altså, jeg ved ikke, hvor mange point jeg er oppe på. Jeg er ikke oppe på særlig mange.
Men det er ved Struber Lewandowski. Det burde det gerne være. Det er ret svært, det der quiz. Det er faktisk ret fedt. Altså, jeg synes, det er meget sjovt. Det kan godt være, vi skal lave en ny part der, hvor vi så tager part 1'eren i stedet for. Den er den kan jeg også godt. Men ja, det kan godt være, hvis... smid like, hvis vi skal tage... Vi har åbenbart taget part 2'eren. Hamsik forresten. Vi har åbenbart taget part 2'eren. Men hvis vi vil se en, hvor vi laver part 1 også, så smid like og skriv noget i kommentarfeltet. Ja, prøv at se. Altså, der er nogen, dem kan man altså godt. Jeg får alle de lette. Så må nogen af jer tage de svære. Jeg siger Pogba. Bro, hvis der er nogen af jer, der har fået de der, I ved, dem der, jeg tænkte sådan, what the fuck, hvis I fik sådan som fucking Donnarumma, Luigi, altså sådan noget der, og har tænkt det, respect. Nå, næste. En sten. Åh, nu har jeg rækket det ud. Ja, yeah, ja. Yeah. Ja, det skal være John Stones, ikke? John Stones. Ja. 200 IQ. Man skal virkelig tænke, det er ikke så godt. James Rodriguez, jeg siger på det eneste, jeg lige husker. Falcao. Hvorfor skal de sådan en soul fucking spiller? Det er Neymar, ikke? Det burde det være. Nej, hvad? Når jeg også kan... Det er fordi, jeg tænkte sådan, når en god skuespiller, når så har de vundet en pris jo for det, og så er det Neymar. Fucking Oscar. Jeg kan ikke. Jeg sejler. Hvem er næste her? Ja, den burde jeg også have godt styr på, det vil sige. Ellers så bliver jeg ret skuffet. Det er Buffon, ikke? Det skal være Buffon. Luigi? Hedder han også Luigi? Hvad fanden? Nå. Ja! Og den kan jeg også godt. Jeg ved ikke, hvor mange point jeg har fået. Det burde jeg måske holde styr på. Men skal du komme til at få, hvor mange point I fik? Det her, det er i hvert fald Messi, selvfølgelig er det. Husk nu, I får 10 point hver rigtige svar, I fik. Så, og nede i hjørnet, der står der, hvor mange vi har taget indtil videre. Så skriv noget i kommentarfeltet, hvor mange I har fået. Nu tror jeg godt, jeg ved, hvem det er. I guess. Det er Neymar, ikke? Det skal være Neymar. Altså. Selvfølgelig er det Jesus. Jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Jeg ved bare ikke, om det er sådan, det udtales, men er det ikke Nathan Ake? Eller er det Ake, du udtales? Jeg ved ikke. Men jeg havde ret. Det var det vigtigste. Okay, nu skal vi lige tænke. Thomas Müller? Nej. Gnabry? Nej. Serge Gnabry? Nej. Jamen, Müller, jeg ved det ikke. Jeg siger bare Müller nu. Kroos. Toni Kroos. Hvorfor forstod jeg ikke den? Det ved jeg ikke. Altså, hvis han stadig spiller fod, det gør han vel over i Kina stadig, ikke? Det er Fellaini? Eller Witzel? Ja, jeg tager et point for det der. Det er næsten den samme spiller. Jeg sagde Witzel til sidst. I don't give a shit. okay. Bjerg, England. Harry Kane. Mason Mount. Jeg føler, det er sådan et farvehumor, jeg går igennem, eller sådan noget. Altså, det er sådan det, jeg bliver testet på, og det er jeg bare ikke god til overhovedet. Målmand. Giraf. Courtois. Courtois. Det var godt gættet. Her. Next question. Okay, hvad fanden er det for noget hår? Jeg aner det ikke. Det må være fordi den der tegnet ting der hedder et eller andet med det. Jeg ved det ikke. Agent 007 og så... Ja, så er det James Rodriguez. Det udtales dog Ramos Rodriguez mere, men det er Ramos Rodriguez. Det er James. Ja. I see. Jeg rater det. Special bonus. Jeg får simpelthen bonus som Arsenal-fane. De vidste, jeg var Arsenal-fan, og derfor så putter de... Og bare med blok klart ind. Det er lang tid siden, jeg kunne sige det om ham. Jamen, det er Aubameyang. Jeg vidste, at det er Aubameyang. Jeg gider... Nej, jeg gider... Jo, I må faktisk gerne subscribe til den. Det er faktisk en fed quiz. Nej, den er færdig! Men I må stadig godt subscribe, fordi det var fandme en fed quiz, de har lavet. Prøv at hvis vi skal lave endnu en video, med hvor vi tager part 1'eren
Så skriv det ned i kommentaren, for at smide et like. Og så kunne du godt være allerede uploadet den inden for de næste par dage, fordi det var fandme sjovt, det her. Det var svært at prøve, at jeg sejlede, men jeg synes, det var sjovt. Og så længe det er sjovt, det er det vigtigste. Jeg håber, I var bedre end mig. Jeg håber også, I synes, det var svært på nogle punkter. Bare på nogen. Bare var sød med mig i kommentarfeltet, okay? Bare lidt med lidt ned. Tak fordi I gav så meget. Det var en kæmpe fornøjelse at være tilbage med quiz. Jeg har faktisk helt glemt, hvor sjovt det egentlig var. Men nu er vi tilbage, og det er fandme fedt. Så smid et like, hvis du vil se mere. Og subscribe selvfølgelig også, hvis du er nye. Vi er tæt på de 14.000 subscribers over på den her kanal. Og det kunne være sindssygt, hvis vi kunne runde det lige inden august startede. Men det er måske også ret optimistisk. Tak fordi I gav så meget, og så ses vi selvfølgelig i næste video. Hej.